Det her er en implementeringstrekant, som vi bruger i Ikast-Brande Kommune, når vi implementerer nye tiltag eller projekter. Den er bygget op omkring 4 hovedoverskrifter: mål, organisering, ledelse og kompetencer. Øverste del af trekanten illustrerer, hvilke mål vi har for det tiltag, vi vil implementere. Vi skal huske at vurdere, er det mål, som vi har beskrevet nu også svaret på den udfordring, vi ønsker at løse, og har vi valgt den rigtige strategi til at komme hen til målet. Under hovedoverskrifterne, organisering, ledelse og kompetencer har vi yderligere nogle punkter. Dem kalder vi drivere. Dem vil vi nu se nærmere på. På den højre akse har vi fokus på organisering. Her er den første driver systemintervention. Systemintervention dækker over, hvad vi skal ændre eller gøre klart i systemet for at skabe et imødekommende miljø i forhold til det tiltag, vi ønsker at implementere. Vi undersøger, hvilke udfordringer vi muligvis vil møde, og hvilke medvindsfaktorer vi med fordel kan drage nytte af. Vi skal ikke bare kigge indad i vores interne system, men også huske at kigge udad i de eksterne systemer, der berører vores implementering. Her bruger vi værktøjer hentet fra interessentanalyser. Vi stiller os selv spørgsmålene: hvor og hvordan skal interventionen starte? Hvordan skal vi præsentere interventionen? Hvem er det, vi skal tale med og gøre parat til at modtage interventionen? Og ikke mindst, hvordan hænger interventionen sammen med de eksisterende værdier og strategier, der hersker i både det interne system og i det eksterne system? Under driveren faciliterende administration afklarer vi, hvem der gør hvad. Vi sikrer, at projektledelse og den rette bemanding er til stede, for at vores tiltag kan implementeres. Målet med at sikre en faciliterende administration er at gøre det nemt for praktikerne at udføre deres arbejde og skabe de ændringer, som er nødvendige for at tiltaget kan implementeres. Dele af den faciliterende administration minder om projektlederens rolle. Andre dele har en mere praktisk karakter, såsom at sørge for mødeindkaldelser, dagsordner, skrive referater og brygge kaffe til møderne. Med driveren datastøttesystem sikrer vi os, at vi målretter og legitimerer vores indsatser i tiltaget ud fra data, som udspringer af vores arbejde med tiltaget. Helt konkret udarbejder vi en baseline. En baseline er en kortlægning af, hvordan tingene ser ud i dag på det område, vi ønsker at implementere tiltaget. Så undersøger vi, hvilke data vi skal indsamle for at dokumentere vores vej til målet. Ved løbende at analysere på vores nyeste data og sætte dem op mod vores baseline, kan vi se, hvorvidt vi går i den rigtige retning. Når vi arbejder med implementering af nye tiltag, er det vigtigt at kunne give feedback på baggrund af data til alle de involverede aktører. Det er vigtigt at få at vide, er jeg på rette spor? Gør jeg tingene godt? Er vi på vej derhen, hvor vi vil med det her tiltag? På den nederste del har vi fokus på ledelse. Vi skelner mellem teknisk ledelse og adaptiv ledelse. Teknisk ledelse er det, vi ofte kender som management. Her handler det om at uddelegere og klargøre roller, opgaver og ansvar. De udfordringer og tilhørende løsninger, som hører til den tekniske ledelse, er karakteriseret ved, at de kan formuleres relativt klart. Lederen besidder den praktiske legalitet til at fastsætte mål, definere problemer og sikre, at problemerne bliver løst. Adaptiv ledelse er det, vi ofte kender som leadership. I dette regi er udfordringerne mere komplekse, da der ofte er flere perspektiver og holdninger, der skal inddrages og afstemmes. Adaptiv ledelse handler derfor om at stille sig op på balkonen og tydeligt angive en retning, samt hvad der ligger til grund for den. Begge typer af ledelse er meget vigtige. På venstre akse har vi fokus på kompetencer, altså hvad vi skal blive gode til for at skabe de ønskede forandringer, så vores implementering af det nye tiltag lykkes. Ofte vil der være behov for, at medarbejdere skal agere på en anden måde i deres praksis, end de er vant til. For eksempel nye procedurer i arbejdsgangen eller ændrede kommunikationsformer. Under kompetencer har vi 3 drivere: udvælgelse, uddannelse og coaching og vejledning. Udvælgelse handler om at finde de rette personer til at facilitere ændringerne. Hvem er det, der kan og vil løse opgaverne? Hvem har legitimitet og gennemslagskraft i organisationen til at gøre det? Hvem er interesseret og besidder den nødvendige fleksibilitet, vilje og lyst til at være med til at ændre noget og er parat til at ændre på sig selv? Når man skal implementere et nyt tiltag, er det vigtigt, at der er undervisning i, hvad de nye kompetencer, som skal læres, er for nogle, og at vi får dem trænet.
Vi skal lære mere på det teoretiske plan, vi skal deltage i workshops og dele vores tanker og erfaringer med andre, og vi skal afprøve vores kompetencer aktivt på problemstillinger hentet fra praksis, for eksempel gennem aktionslæring eller via rollespil. Den sidste driver er coaching og vejledning. Det er afgørende, at vi får feedback på anvendelsen af vores nye kompetencer, så vi vedligeholder dem og bliver dygtigere til at anvende dem. Man kan starte lige, hvor man vil i implementeringstrekanten. Der er ikke noget, der kommer før noget andet.